Jeg har altid været tiltrukket af vand. En af mine skolekammerater, var søspejder. Og som 11-årig blev jeg imponeret af hans smarte uniform og duelighedstegn. Han tog mig med til et møde med tropsføreren, og jeg blev øjeblikkeligt skrevet op til en hyttetur for at lære lejren at kende. Far udspurgte en af assistenterne og var meget mistænksom. Han fortalte mig, at fyren ikke vidste, hvordan man hejser Union Jack, og tvivlede på, at han nogensinde havde været i nogen form for kontakt med flåden. Da jeg gik far på klingen, sagde han, at han mente, at fyren havde visse tilbøjeligheder. Et udtryk, jeg ikke forstod. Til sidst lod far mig tage med på en weekend. Troppens hovedkvarter lå ved Themsen, hvor et stort skur var lavet om til en sovesal, og hvor en stor robåd lå fortøjet, en redningsbåd fra et gammelt skib, der blev benyttet til drengenes ture. Vi ankom om lørdagen og brugte eftermiddagen til at binde sømandsknop efter en tegning. Det kunne de to voksne, som var med, ikke finde ud af. Efter biksemaden begyndte det at blive mørkt, og vi skyndte os ned til båden for at nå en kort tur på floden. Det var højvande, og ikke sikkert at ro, så de to mænd satte en gammel udenbords motor fast på agterenden og startede den. Da vi strøg forbi The Old Boat House ved Isleworth, hørte jeg atter den mest ekstraordinære musik, udløst af motorens hylen og den boblende lyd af vandet mod kølen. Jeg hørte violiner, celloer, horn, harper og stemmer, som voksede i antal, indtil jeg kunne høre utallige tråde i et engleagtigt kor. Det var en sublim oplevelse. Jeg har aldrig hørt musik som denne siden, og min personlige ambition har altid været at genfinde den lyd og genopleve dens effekt på mig. På højdepunktet af min euforiske transe stødte båden mod den mudrede flodbred ved troppens hytte. Da den stansede musikken. Stum begyndte jeg stille at græde. En af mændene lagde sin frakke om mig og førte mig op til lejren, hvor jeg blev anbragt tæt ved ovnen, hvor jeg kunne få varmen. Jeg blev ved med at spørge de andre drenge, om de havde hørt englene synge. Men ingen af dem så meget som svarede. Kort tid senere stod jeg nøgen under en kold bruser bag sovesalen. Det var næsten mørkt. Der hang en nøgen elpære bag de to mænd, der stod og så på mig, mens jeg rystede under det kolde vand. Nu er du en rigtig søspejder, sagde de. Dette er vores optagelsesceremoni. Det eneste ceremonielle ved det hele var, at de to fyre stod og onanerede og gik igennem deres bukselommer. Jeg frøs, men de ville ikke lade mig komme ud af badet. Før de begge havde nået deres hemmelige klimaks. Jeg følte vemmelse, men var også ærgerlig. Jeg vidste, at jeg aldrig ville komme tilbage. Jeg ville aldrig få min søspejderuniform. Ja, det er lidt.
Som sagt, det der står her omkring det med at høre musik, det var jo både motoren der, der larmer, og så pludselig så hører noget andet i det. Og hvor der så står, hørte jeg atter. Og det er fordi før, lidt tidligere her, det er faktisk lige på siden før. Der står der så her, på min første fisketur på Isle of Man oplevede jeg en fiasko med en kæmpe øret og trøstede mig med at spille mormonharp i regnvejret. Jeg fortabte mig i lyden og havde derpå den mest usædvanlige oplevelse, en som ændrede mit liv. Pludselig hørte jeg musik i musikken, bemærk udtrykket, musik i musikken. En klangfuld, kompleks, harmonisk skønhed, der havde været låst inde i de lyde, jeg havde frembragt. Den næste dag gik jeg på fluefiskeri, og denne gang var det den mumlende lyd fra floden, der åbnede en kilde af musik så overvældende, at jeg nærmest gik i trance. Det var begyndelsen på min livslange forbindelse til floder og havet, og til, hvad der kan beskrives som esfærernes musik. Lad os lige få den en gang til. På min første fisketur på Isle of Man oplevede jeg en fiasko med en kæmpe øret og trøstede mig med at spille mundharp i regnvejret. Jeg fortabte mig i lyden og havde derpå den mest usædvanlige oplevelse, en som ændrede mit liv. Pludselig hørte jeg musik i musikken, en klangfuld, kompleks, harmonisk skønhed, der havde været låst inde i de lyde, jeg havde frembragt. Den næste dag gik jeg på fluefiskeri, og denne gang var det den mumlende lyd af floden, der åbnede en kilde af musik så overvældende, at jeg nærmest gik i trance. Det var begyndelsen på min livslange forbindelse til floder og havet, og til hvad der kan beskrives som esfærernes musik. Og så er det, så det kommer i forlængelse af det der med, jeg har altid været tiltrukket af vand. En af mine skolekammerater var søspejder, og som 11-årig blev jeg imponeret af hans smarte uniform og duelighedstegn. Og så skal han så være søspejder, og faren har sine betænkeligheder, og mener, at der er, hvis der er et eller andet galt med den spejderleder der, og at han vist har tilbøjeligheder. Men altså, så er det så, det kommer her, at de har spændt den der bådmotor på, og den der far er stadig der rundt på floden, ikke? Ja, det var netop det. Det var højvande og ikke sikkert, at Rosa, de to mænd, satte en gammel udenbords motor fast til agterenden og startede den. Da vi strøg forbi The Old Boathouse, ved Isleworth hørte jeg atter den mest ekstraordinære musik udløst af motorens hylen og den boblende lyd af vandet mod kølen. Jeg hørte violiner, celloer, horn, harper og stemmer, som voksede i antal, indtil jeg kunne høre utallige tråde i et engleagtigt kor. Det var en sublim oplevelse. Jeg har aldrig hørt musik som denne siden, og min personlige ambition har altid været at genfinde den lyd og genopleve dens effekt på mig. Og det bliver så i hvert fald ikke i spejderregi, han kommer til det, fordi altså, det viser sig jo altså, at farens mistanke ikke har været helt ubegrundet. Jeg blev ved med at spørge de andre drenge, om de havde hørt englene synge, men ingen af dem så meget som svarede. Nej, men der sker jo så noget andet, og det er jo så der, at det jo så viser sig, at kort tid senere stod jeg nøgen under en kold bruser bag sovesalen. Det var næsten mørkt. Der hang en nøgen elpære bag de to mænd, der stod og så på mig, mens jeg rystede under det kolde vand. Nu er du en rigtig søspejder, sagde de. Dette er vores optagelsesceremoni. Det ene fyr stod og onanerede gennem deres bukselommer. Jeg frøs, men de ville ikke lade mig gå ud af badet, før de begge havde nået deres hemmelige klimaks. Jeg følte vimmelse. Men var også ærgerlig. Jeg vidste, at jeg aldrig ville komme tilbage. Jeg ville aldrig få
min søspejderuniform. Og vi skal jo lige huske, at herfør har han jo netop skrevet, at en af mine skolekammerater var søspejder, og som 11-årig blev jeg imponeret af hans smarte uniform og duelighedstegn. Så det er faktisk det, der har været drivkraft, ikke? At nej, hvor ser det flot ud, den der. Så den ene vil jeg også have. Og det bliver det altså ikke til, fordi det viser sig, at der altså lige er nogle betingelser knyttet til at få sådan en uniform, som at det gør ham altså meget bange og utryg og får ham til at føle en meget voldsom vimmelse, så det vil han ikke være med til. Og det har måske reddet ham, at han opdagede det så tidligt, så han undgik at blive udsat for noget værre. Det ved man jo ikke. Måske var det faktisk et held, at der kunne måske være sket noget værre. At der måske var kommet nogle andre ceremonier lige lidt længere fremme, når han var kommet, blevet kørt rigtig ind i folden. Det ved man jo ikke. Det er jo en lidt rød.